godt. Og problemer for Bodo Steren. Det er lige for, han sparker på mål der. Muligheden på kanten af feltet. Glimrende, og der er den. 1-0 til Brøndby. En super åbning på kampen her. Sat ind af Shirin Lamti. 5 minutter spillet. Og en rigtig, rigtig fin scoring. Lad os se her, det er først det her hjørnespark, som Bodo Steren må helt ind og hente. Nærmest på stregen, og de spiller chancen fornemt. Endnu større i næste tempi, og godt sparket ind af Shirin Lamti, den 20-årige kantspiller. Hjørnespark, det var optakten til Lamtis 1-0-mål, det her indadskruede spark. Og igen problemer for Bodo Steren, den er på stregen, og den er også forbi. Den er i mål, 2-0, Emma Madsen. Ej, herligt. Og igen problemer, kæmpe problemer for litauerne omkring de her indadskruede hjørnesparksbolde fra Katrine Veje. Og ligesom når vi kunne rose Bodo Steren for et øjeblik siden, ja, så får vi kritisere hende her. Hun flagrer forvildet rundt derinde og kan kun kigge til. Bolden hopper og danser, og til sidst bliver prikket ind af Emma Madsen. God stræk af Nanna Christiansen ind mod Emma Madsen. Der kommer til bolden her. Godt lavet af Emma Madsen. Det er godt, det er smart, det er flot, der er mål. 3-0. 20 minutter spillet. Det lugter en afklapsning. Som om hun ikke får klokkeren træf på den, Emma Madsen, men alligevel går den i en bue ind over Bodo Steren. Så det her lille vinklede træk fra Nanna Christiansen, det er vældig godt. Hun har skidt forsvarsspil nok gang, og se her, hun får ikke vanvittigt godt træf på den, men Theresa Nielsen godt løbet dybt, der er ikke offside, så Emma Madsen fri centralt, godt spillet, og muligheden her nedfald og scoring. Ja, hvor er det fint, så indskifteren Fatima Al-Ful gør det til 4-0. Og så må vi sige, lynhurtigt, det 4-0 mål, de var på hugst efter, ja det kom i nettet, 1,5 minut spillet af anden halvleg, og se her, nummer 8, Theresa Nielsens dybe løb, det er altså stærkt, det hun bidrager med, og også godt afstemt med Lamti, netop en del af Brøndbys plan. Cool sparket ind, af netop indskiftet Fatima Al-Ful. Fatima Al-Ful godt taget med her. Bodo Steren giver igen håbløs retur, det bliver selvfølgelig straffet. Det er skidt målmandsspil af Bodo Steren, og det bliver udnyttet med Theresa Nielsen, som jeg lige så det. Ja, og ganske retvisende for scoret i kampen her. Det er rigtig svagt målmandsspil af Ina Bodo Steren.